har adjektiver, og vores emne er den blandede bøjning. Den blandede bøjning bliver brugt ved ubestemte kendeord, som er kendetegnet ved ordet egen, og bliver desuden også anvendt, når man bruger positive pronomer, som for eksempel er ordet min, din, deres, vores osv., og ved ordet kein bliver det også brugt. Bøjningen kaldes også rhesisbøjningen. Grunden til det er, at ordene inden for femininum, neutrum og maskulinum danner sætningen rhesis, eller ordet rhesis. Og de resterende kasser, de bliver bare udfyldt af bogstavet N. Så det er en let måde at huske det på. Og nu har vi nogle sætningseksempler, som vi gerne vil gennemgå. Det første eksempel hedder, der findes ingen flotte duer. Så har vi et andet eksempel her, hvor det står, hvor det er en på tysk at der findes, der hedder det skipt, og så ingen hedder keine, og keinen kræver blandet bøjning, og flotte duer hedder schönen Tauben, og schönen Tauben, schönen er adjektiv til Tauben, og hvor Tauben står i pluralis akkusativ, og derfor har endelsen en. Ja. Vores anden sætning lyder: fra terrassen har man en smuk udsigt. Sætningen er bygget op på den måde, at fra terrassen, det står i dativ, har man er nominativ, og en smuk udsigt er så akkusativ. På tysk vil sætningen hedde von der Terrasse hat man eine tolle Aussicht. Grunden til, at det hedder eine og tolle, er, at en blandet bøjning, akkusativ femininum, der putter man endelsen e på, som vi også kan se heroppe i skemaet. Både i adjektivet og det ubestemte kendeord. Så von der Terrasse hat man eine tolle Aussicht. Ja, og nu vil vi komme med det tredje eksempel. På dansk er sætningen: manden giver den smukke dame en blomst. Når vi skal oversætte sætningen til tysk, er manden vores subjekt. Og giver er verbet. Den smukke dame kræver dativ, fordi hun er det indirekte objekt. Han giver nemlig blomsten til hende, og blomsten er det direkte objekt, som derfor står i akkusativ. Derfor bliver sætningen der Mann, og så schenkt, og så den smukke dame. Så skal vi så kigge under dativ femininum, så det bliver så der schönen Frau. Grunden til, at det hedder der, er fordi, at femininum dativ bestemt kendeord hedder der, og så siger vi eine Blume, fordi endelsen på blume, hvis det står i akkusativ, er i. Ja, det var det.